Hvad fanden er der, Mr. T? Der er alt sgu. Der er frem i flut. Så. Hvad laver de store satellitsmål? Unger, hvad siger du, Fanny? Du er fire. Okay, okay. Hvad så, unge? Hvad satan? Hvad så? Er dronningens fødselsdag? Hvad er det så? Hvad var der, sidder inde? Okay. Vi ser en masse tysk porno med sutter røv, ikke? Så er det slut for den der? Ja, jeg tror jeg sgu. Hvad er jeg smidt der? Ud med. Okay, vi ses om en. Det er ikke meget, du har fået trænet derinde, hva'? Du lukker bare din fede røv, mand. Fede taske, du har. Du sutter bare din egen pik, du.